Hun sagde, Vanilla, hvad nu? Forstyr mig ikke, lad mig være i fred. Hvis du vidste, hvad du kan sætte gang i af uroligheder. Vanilla, jeg tror, det er bedst, at du går. Det er patetisk, det er til grin, og du har engelsk for til i morgen. Hun sagde, han store stykke uld. De sender mig sådan et underligt smil. De hjælper med min danske stil, og er meget farlige uld. Læs mig af huset om kul. Luk ikke andre piger ind i deres store stykke arme. Hun sagde, da-da-da-da. Der går min klasselærer. Da-da-da-da. I har man går lige der. Da-da-da-da. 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 Hallo Vanilla, hej. Jeg kom tilfældigvis lige forbi. Jeg har sådan tænkt på dig. Der er så meget jeg gerne ville sige, men Vanilla, goodbye. Det går slet ikke med mig. Jeg er for klog og for trist, og jeg har pligt for til i morgen. Hun sagde